fucking vicious. Hej, jeg hedder Signe Sofie, og jeg går i 3. M, og jeg er 19 år gammel. Hej, jeg hedder Andreas. Jeg går i 1. M, og jeg er 16 år gammel. Og sammen er vi SAS. Signe, Okay. get some balls. Vi har valgt at skrive en sang, fordi jeg er gået igennem en meget lykkelig periode i mit liv. Her den anden dag, der løb min skildpadde Lis hjemmefra. Og vi er begge to meget tætte med Lis. Har givet mad sammen. Ja, gået ture med den. Kælet for den. Vrikket med hælen og lignende. Og nu er Lis væk, og det er en meget træls periode. Det er virkelig en dårlig situation. Så vi har skrevet en lidt trist sang på grund af Lis. Okay. Kan du lige gøre shit til? Okay, kan vi stoppe filmen?